Og det er lige efter broen til venstre, at I kunne tage et rigtig godt billede af vores frelsers kirke. Men I skal være virkelig hurtige, fordi jeg har kun få sekunder til jer. Det er lige efter broen til venstre. And right after the bridge to the left, you will have the opportunity to take a good photo of our Saviour's Church. But you have to be very quick because we have only a few seconds to take the photo. Subito dopo il ponte a sinistra potete fare una bella foto alla chiesa dei nostri salvatori. Solo che dovete essere veramente veloci, che avete solo pochi secondi per fare la foto. Men husk at passe på broen, som kommer før I kan tage billedet. But remember to be careful under the bridge and get down. Thank you. Ricordatevi fare attenzione al ponte. The bridge